Rakke, første træningsdag er overstået, og møde med nye, men også gamle holdkammerater. Hvordan var det? Fantastisk. Jeg kender jo 3 eller 4 spillere, siden jeg var her. Og alle de andre er nye, så man alle har været super dejlige. Og ledelsen, trænerne, plus minus det samme mennesker. Så det var også dejligt. Rækkigt for helvede! First of all, we want to welcome Ragnar. It's to say back. It's a long time, 2014, but we are very happy to do that right now. So welcome. Der er sådan lille forandringer med lidt mere advanced, hvordan de arbejder her, men i grunden så er det same ideas, tror jeg. Træningen var, det var meget bold, meget teknik, mest pasninger og lidt sådan styrke, så det er ting jeg kender godt, så det var fantastisk.